Vi vil gerne fortælle om velfærdsstaten. Først så vil vi fortælle lidt om de 5 elementer, man snakker om, når man snakker om velfærdsstaten. Først og fremmest så er velfærdsstaten den er skattefinansieret, og det sker ved, at i Danmark der har vi et højt skattetryk, og skattetrykket bliver sat efter en progressiv skala. Det vil sige, at alt afhængig af din indkomst, så har du selvfølgelig et højere skattetryk. Udover det, så har vi en række gratis velfærdsydelser i form af hospital, skole, tandlæge indtil vi fylder 18 år, og en række andre. Udover det, så giver staten tilskud til en række velfærdsydelser. Det er blandt andet sådan noget som vuggestue, børnehaver, transport med mere. Udover det, så er Danmark kendt for at være et land, der har et højt socialt sikkerhedsnet i form af indkomstoverførsler, og det vil vi komme ind på senere hen. Den næste figur viser, hvordan er pengene, eller ikke pengene, men hvordan det florerer rundt i systemet for borgere til den offentlige sektor. Borgerne de udfører et stykke arbejde, og det arbejde der betaler de skatter og afgifter til den offentlige sektor, men til gengæld så får vi ligesom så de her velfærdsydelser, tilskud og overførselsindkomster tilbage igen. Så på den måde så florerer tingene ligesom i en ring, hvor man hele tiden giver tilbage. I Danmark der handler vi ud for 3 grundlæggende skatter: indkomstskat, moms og afgifter samt skat af fast ejendom. Som sagt tidligere, så har vi et skattetryk, som bliver sat efter en progressiv skala, det vil sige alt afhængig af, hvad din indkomst er. Og du kan tjene op til 449.100 kroner, hvor at man selvfølgelig også sætter skatten efter, hvor meget du tjener, men alt du tjener ud over det, skal der betales topskat af. Udover det, så har vi selvfølgelig den her moms og afgifter, det vil sige, at både virksomheder og privatpersoner, at de betaler 25% moms på varer og tjenesteydelser. Udover det, så betaler man skat af fast ejendom. Så har vi det sociale sikkerhedsnetværk. Hvis man er udsat for en social begivenhed, så har man krav på hjælp. Det kan for eksempel være, at man bliver arbejdsløs, og derfor kan få sygedagpenge, eller ikke sygedagpenge, man kan få dagpenge. Hvis man bliver syg, kan man få sygedagpenge, og hvis at du bliver syg, så at du ikke er tilgængelig for arbejdsmarkedet, så har du så mulighed for eventuelt at komme på en førtidspension. Udover det, så når man snakker det sociale sikkerhedsnet, så snakker vi også om, at der er nogle af de her overførselsindkomster, som har en investeringsfunktion. Og i det her tilfælde, der taler man selvfølgelig om SU. Og man snakker om, at hvis det er, at folk de selv skulle finansiere deres uddannelser, så vil folk ikke blive lige så kloge og lige så veluddannede, så derfor så vil man få et svagere arbejdsmarked, end man har den dag i dag. Udover det, så er den danske velfærdsstat, hvor der sker en omfordeling. Og normalt så snakker man om, at det er fra rig til fattig, men man udligner på alle punkter, så det både er raske syge, det er de arbejdsaktive og ikke arbejdsaktive, det er dem med børn, og det er dem uden børn, så man ligesom får udlignet på alle punkter. Sidste punkt, det er velfærd og EU. Vi har nogle partier i Danmark, som gør, at eller som er EU-tilhængere, men her på det sidste har det ændret sig. Dels fordi vi har en stor velfærdsturisme i Danmark, hvor man ser, at ikke danskere kommer til Danmark for at, ikke nødvendigvis for at få de her overførselsindkomster, men fordi at vi har et velfærdssamfund, hvor man ligesom er sikret. Udover det, så er der en lang række krav fra EU til, hvordan vores velfærdssamfund skal være bygget op. Og det er vi ikke enige i, fordi at man gerne selv vil kunne bestemme, hvordan det skal gå til. Og man kan sige, at kernen ligger ligesom i, at jamen, i EU har man valgt at have det her indre marked her, hvor at man frit kan bevæge sig rundt på
at få arbejde, men med de her krav for EU, så mener de jo, at det skal sammenlignes med, hvordan et velfærdssamfund også skal være bygget op, og det skal være ens for alle. Og det har gjort, at der er kommet nogle holdningsændringer. Og ja, det er jo dels fordi, man gerne vil beholde det gode velfærdssamfund, man har i Danmark.